Hvad så der, Nuvi her, og jeg er klar med noget mere Skywars, og det er normal mode. Det er ikke en insane mode, det er bare helt normalt, klassisk Skywars, normal. Og I skal ikke være bange for, at der ikke kommer mere insane mode, for der kommer masser af insane mode. Jeg synes, det er et virkelig fedt game mode, og det er virkelig et game mode, som jeg meget gerne vil spille en masse mere af. Men, jeg blev lige nødt til at tage det stille og roligt i dag, jeg blev lige nødt til at tage få pusten og lige tage det lidt mere stille og roligt, fordi at jeg har nogle ting, jeg gerne lige vil snakke om. Jeg vil gerne snakke om hvordan det er gået her den første stykke tid på kanalen. Det er jo efterhånden en måned, hvor jeg har været aktiv her, og det, ja, jeg vil bare høre, hvad I synes. Er en video om dagen for meget? Vil I være tilfredse, hvis der, eller vil I være, have det fint med, at der måske kom flere? Jeg lover slet ikke noget, fordi det kræver rigtig meget tid. Men det kunne godt være, at man kunne få lavet måske en gang imellem, hvor der lige var lidt flere videoer. Og ja, det kunne jo tænkes, at der en gang imellem blev smidt to op. Jeg ved ikke, hvad I synes om det så. Hvad I vil synes om det. Tror jeg, han er oppe nu. Ja, sådan der. Jeg ved ikke lige, hvad I vil synes om det, men I må i hvert fald meget gerne skrive en kommentar med, hvad I vil tænke om det. Men jeg var lige lidt distraheret der, så lad os lige komme tilbage på sporet. Det jeg egentlig allerhelst vil sige, det er bare tusind tak for den første måneds tid her. Det har været rigtig, rigtig, rigtig fedt. Og jeg synes, det fedeste ved jer derude er, at I vil se det samme, som jeg har lyst til at spille. Og det synes jeg er en rigtig stor del af det, at det I ser, det er noget, I har lyst til at se. Selvfølgelig, ellers vil I ikke se det. Men også, at det er noget, som jeg gider at spille. At det er noget, som jeg alligevel vil spille. Hvis jeg, uden at optage, vil jeg alligevel sidde og spille det her. Og det gør jeg også en gang imellem. Og der vandt jeg sgu. Hold da op. Det var lidt nemmere end forventet. Men lad os bare snakke videre, fordi det er noget, jeg alligevel vil spille, så jeg synes, det er virkelig fedt, at I gider at kigge med, og at jeg skal ud og spille et helt nyt spil, eller lære det, eller et eller andet. Men I må meget, meget, meget gerne komme med forslag til videoer, som også kunne være aktuelle. Måske andre game modes i Minecraft, men det kan også være helt andre spil. Men gerne, meget gerne minigames i Minecraft, hvis det er det, I vil se. Eller hvis I vil se noget helt andet i Minecraft, det kunne være rigtig fedt. Men jeg synes, I har været rigtig gode til at give respons derude, og det håber jeg, at I vil fortsætte med. Og jeg vil håbe, I vil fortsætte med denne fantastiske støtte, jeg synes, I har givet mig her i starten. Det er helt overvældende med views, synes jeg, der er kommet på mange af mine videoer. Jeg ved godt, at mange af jer kender mig fra tidligere, måske også fra nok mange af jer fra Covetes, og lidt rundt omkring med folk, jeg har recordet lidt med. Duen, Saki, ja, der har været nogle stykker allerede, som jeg har ligesom recordet med. Men det synes jeg også er helt fantastisk, og vil I gerne se mere af det, eller vil I gerne se mere af mig alene? Covetes og jeg, vi kommer til at spille, altså vi kommer til at spille en masse sammen. I kan se, vi lægger ikke vores ud hver anden dag cirka. Og om det fortsætter, det ved jeg ikke. Det kommer an på, om lysten stadig er der, og om I stadig vil se det, når vi når længere hen. Der er en, der prøver at skyde på mig her, det kan vi godt lige hoppe væk fra. Om vi når længere, når vi når længere hen i forløbet, når kanalen er blevet lidt ældre måske, om Egg Wars stadig er et kæmpe hit eller ej. Men jeg tror i hvert fald, det er noget, jeg vil blive ved med at spille i rigtig lang tid, for jeg synes, det er skideskægt. Men jeg vil jo egentlig bare sige kæmpe stort tak til jer, som er med, og som har været med fra starten, og som først er kommet med nu. Det er sådan set ligegyldigt, hvornår. Men jeg er bare glad for, at I er her og kigger med. Nu tror jeg så også, at det bliver lige sukkersødt nok, så jeg tror måske, at vi skal stoppe den her seance. Men i hvert fald husk, at blive ved med at like videoerne, som I har været så gode til, at kommentere på, hvad I synes, og hvad der kan blive bedre, og hvad jeg skal spille og sådan. Det synes jeg er rigtig, rigtig, rigtig cool, at I gider. Men i hvert fald, nu tror jeg, at vi skal til at fokusere lidt på gameplayet. Ups, det skal vi så ikke endnu. Eller, det skal vi, fordi der var jeg da i hvert fald ud over.
og det er kun mig og ham der, så jeg tror måske, at jeg bliver nødt til at fedtspille den lidt. Det er det i det her normal mode her, man bliver nogle gange nødt til at være lidt en fedtspiller. Og der, jeg kunne måske godt have angrebet ham der. Jamen, jeg er langt væk, mate. Du behøver slet ikke bekymre dig om mig. Jeg tænker, om jeg skal snige mig ind bag ham. Og måske, når hvis han kigger, når han kigger den anden vej, så få nogle hits ind, så tror jeg godt, jeg kan få ham. Jeg kunne også selvfølgelig vente til chesten bliver refilled. Det tror jeg lige, jeg gør. For lige at se, om der kan komme noget med, mindre chancen byder sig, den er helt åben. Så bliver jeg nødt til det, synes jeg. Lad os se. Han er godt klædt på, må man sige. Men det er sådan et der tidspunkt, hvor man måske godt kunne prøve. Kunne nok godt have noget derind, men altså, chancen for en vinder som og hvad hedder det, og skubbe mig ud, eller ikke skubbe mig ud, men dræbe mig, den er jo kæmpestor. Ham derovre, han har trollkittet, det er helt sikkert, han har lige skudt en raket afsted. Det er stor applaus der. Det synes jeg skulle er godt gået, men lad os nu lade være med at fedtspille den meget længere. Lad os nu bare lige få taget vores ting. Vores lorte ting ligner det. Lige umiddelbart, der var lige nogle sko der, vi godt kunne bruge. Men ellers er det da det værste skrald, jeg nogensinde har prøvet. Men det er faktisk, det ser måske værre ud, end det i virkeligheden er. Fordi jeg har stadig med det charming table med, som jeg slet ikke har fået brugt. Og der er en, der er blevet kastet i void. Så lad os se, om vi lige kan skynde os her. Og få den her. Og få dem her. Hvis han var klog nu, så ville han angribe mig. Hvis han ikke er, jamen så gør han da, fortsætter han bare, som han gør nu. Fordi det virker ikke som om, at han har tænkt sig at angribe mig lige nu. Lad os se her, om vi kan være lidt heldige. Jeg ved ikke, hvad han prøver på det her. Han prøver bare at springe. Han prøver simpelthen selv at trække tid mere. Eller hvad? Jeg ved det ikke. Nu kan jeg i hvert fald komme derhen, kan man sige. Han prøver simpelthen bare at springe. Spring den vej der. Jeg ved ikke, hvad han har tænkt sig. Han er da ved at dø selv af det, så det er jo fint. Jeg tror, hvis han sætter det igen, så ville jeg have hoppet, men det gjorde han ikke. Jeg forstår ikke, hvad det er, han vil have. Fordi, altså, det er jo klart, jeg ikke kan komme derind. Nu skyder han mig bare herop, det er også fint. Det her, det er sgu lidt, det er lidt træls. Jeg overvejer lidt bare at løbe og prøve. Prøve at løbe den. Jeg tror lige, jeg bliver stående her. Der kommer en refill mere, og hvis jeg lige får noget godt gear der, så bliver vi lidt mere lige. Jeg vil gerne se, om jeg kan nå at komme derind. Hvis han er i gang med at placere TNT, så kunne jeg tage med bukserne ned og manglerne dog. Jeg tror måske, det er mere sikkert bare at vente i 10 sekunder, så håbe på det bedst. Og selvom det er noget meget flot gear, det jeg har på her. Nu laver han en hel let's play derinde, altså han er i gang med at lave en borg. Lad os se, hvad der sker her. Lad os se, vi har fået Ender Pearls. Dem regner han måske ikke helt med. Det kan godt være, at vi kan tage ham lidt med bukserne godt og grundigt nede af manglerne, som jeg sagde før. Jeg tror måske, vi prøver. Jeg tror lidt, det er vores eneste chance. For at kaste ind bag ham. Ja, det tror jeg ikke, han ser. Og så skubber vi ham ud her. Kan vi gøre det? Vi kan gøre det. Vi kan gøre det. Og vi gjorde det. Og han kastede den her lige op. Og så lander han lige. Han nåede simpelthen i void før. Den ender på den land. GG til ham. Det var måske lidt kedeligt spil. Men hvad fanden. Jeg tager det hele med. Vi tager lige et sidste spil, tænker jeg. Eller skal vi åbne Souls i stedet? Det er et rigtig, rigtig, rigtig glimrende spørgsmål. Ja, vi er tilbage. Jeg ved ikke lige, hvad der skete der. Jeg tror måske, vi tager et spil mere. Vi tager et lille bitte spil mere. Lad os se, om vi kan gøre det lidt hurtigt. Det er godt, at vi ikke vinder det sidste spil, som jeg gerne plejer at ville slutte af på. Men vi prøver i hvert fald. Det bliver uden cut i denne episode. Det bliver bare mig, der spiller tre spil i træk. Uden cut. Så det er jo meget sjovt. Lige også at se det, tænker jeg. Måske. Jeg ved det ikke. Prøv at se, hvad det giver, hvad der kommer ud af det, hvad I synes, hvad det giver respons, og hvad det, ja, om det er noget, der skal fortsættes. Igen, alt jeg gør, må I meget gerne give respons på, hvad I synes, fordi at jeg spiller jo for sjov, men jeg synes stadig, at det er en vigtig del at have med i det, fordi at
Ellers kunne jeg jo lige så godt lade være. Så på den måde, så er det jo vigtigt, at I er med hele vejen. Jeg tror, der er en her, som meget gerne vil op til mig. Jeg ved ikke, jeg har på fornemmelsen. Jeg kan gå ned til ham. Skal jeg prøve at spille den lidt mere whisky, besky? Jeg kan i hvert fald prøve at skubbe ham derud. Han er i hvert fald meget, meget aggressiv. Ham der, han må i hvert fald gerne ryge ud. Han ryger ud. Fedt, mand. Spars. Skal vi så se derover. Der er altså en der, der godt kan ryge ud. Tre. Lige der. Dunk, dunk, dunk. Sådan der. Tre ned der. Fint. Så er vi altså seks tilbage. Jeg har dræbt to uden at slå et eneste slag. Det synes jeg egentlig er okay gået. Og jeg får ramt ham der, men jeg har så selv en i numsen, når jeg taber den. Men altså, ved I hvad? Jeg synes faktisk, at det er en fin... Nej, ved I hvad? Vi tager faktisk en til. Jeg synes, jeg er i spilhumør i dag. Lad os lige finde den. Bum, bum, bum. Jeg gider ikke tilbage. Jeg har gået forbi. For satan. Jeg kan ikke finde den. Vi bliver over nødt til at gå og trykke på skiltet igen. Jeg synes faktisk, det er ret med sådan en lidt afslappende episode. Det er lidt sådan... Jeg ved ikke, det er lidt livestream-agtigt det her. Det synes jeg sgu egentlig er... Er meget hyggeligt. Det kunne egentlig være, at vi skulle gøre det noget oftere. Måske livestreams. Hvad synes I om det? Jeg ved ikke, om det sådan bliver til det. Jeg tror måske. Jeg ved ikke, om jeg er livestream-typen. Det må vi jo finde ud af. Så hvis det er også noget, I gerne vil, så må I gerne sige det. Og den her episode, den bliver nok ikke så gennemført, som I nok kan høre. Det bliver bare one take. Det bliver bare et par spil efter hinanden, og det bliver det. Det er ikke fordi, at jeg ikke... Jeg havde faktisk tænkt mig, at den skulle redigeres og ordentligt, og der skulle lægges lidt mere tid i den, men jeg synes måske, at det var en meget fed måde at gøre det, at det bare lige bliver snakket lidt. Det vil jeg i hvert fald, sådan kan jeg i hvert fald godt lide det med nogle af de YouTubere, jeg ser, når de lige har en lille seance, hvor de bare taler. Det er ikke altid lige dumt. Nu falder ham der i hvert fald ned. Han falder ikke helt ned, desværre. Jeg troede lige, at fiskestangen den kunne være the fishing stang of dreams. Det kunne den også alligevel. Det forstår jeg intet af. Men altså, jeg tager det gerne her i det sidste spil her. Det er meget rart, at det lige også er heldet lidt på vores side, må man sige. Lad os se ham der. Han vil meget gerne over. Det kommer han også. Men jeg har et sharpnessværd, mate. Det har du ikke, og jeg kan ikke se dig, men vi slog hinanden lidt, vi drejede lidt rundt, og vi lavede lidt torpedokarl og bongoband, men det fungerede også åbenbart jo, så lad os da bare lige se, om vi ikke lige kan komme ind i midten og nappe nogle ting. Jeg synes, der var en, der så rimelig stakt ud derovre, så jeg tror, han har været inde i midten og taget det meste af, at han har taget lootet herinde. Men han har ikke taget den her, og det er en fejltagelse af ham, vil jeg mene. Fordi at den putter jeg på nummer 2 bar, og så løber jeg hen til ham, tror jeg. Måske godt lige vi kunne, og så tror jeg bare, at vi bruger det lava her til vores fordel, som han så pænt lod mig få. Jeg ved ikke lige, hvad det er, han prøver på her, men altså, fint. Og han har et... han har et svær, der giver mig lidt krudt i numsen, men jeg tror, fik vi hinanden? Fik jeg ham? Jeg tror faktisk, vi fik hinanden. Fik vi hinanden? Was killed by... Jeg ved ikke, om vi fik hinanden. Fik jeg ham før? Ja, vi fik hinanden. Nå, men i hvert fald, tak fordi jeg satte med. Og beklager, at den her episode måske bliver sådan lidt rodet. Men i hvert fald, så igen, tak fordi jeg satte med. Og tak for støtten her igennem den første måneds tid. Så ja, fortsæt endelig med det. Og så skal jeg i hvert fald nok også prøve at blive ved med at levere. Så ja, tusind tak. Hej, hej.